The sun goes down, the stars come out. My universe will never be the same. Pop Danthology. Hej alle sammen, så nu står vi her i Helsingør, og vi har lige været inde i Normal og købt nogle ting. Og vi tænker bare lige for at slutte den her vlog ordentligt af, så laver vi lige et hurtigt lille haul. Og det er lidt akavet, hvor der er mennesker, som bare er sådan, og sådan. Ja. Okay, så det første jeg købte var sådan en beauty blender i pink. Og hvad kostede den? 26 kroner. Okay, så købte jeg en lilla neglelak fra et mærke, jeg tror det hedder Appeal 4. Og den kostede vist nok 40 kroner. Så købte jeg en Eos håndcreme, og det er den grønne, som med agurk. Hej. Hej. Så købte jeg sådan en sodavand, fordi jeg ved faktisk ikke, om det er sodavand. Det er det sikkert. Men den er i hvert fald med granatæble, og den kostede sådan 8 kroner med pant. Og den kan du også bare i en anden smag. Guava. Guava frugt. Yes. Yeah. Så købte vi også nogle jelly bean super sour, som skal være sådan nogle mega sure nogle, som vi tænker, vi vil lave en challenge med fremover. Så hvis I vil have en challenge med sådan nogle super sour jelly beans, så like den her video, og så vil der helt klart komme en med Sara. De kostede 10 kroner. Og det sidste jeg købte, det var faktisk en ting til min far. Det er sådan en opvaskebørste, hvor der står Le Chef på. Men det er godt nok kun udenpå, det står desværre ikke på børsten. Og så har den en mustache, det synes jeg bare var meget sjovt. Og jeg tror den kostede 10 kroner. Okay. Kommer der mennesker igen? Okay, så det var det for den her video. Jeg håber virkelig, at I synes det var sjovt at se. Husk at like den her video, hvis I vil have en super sour jellybean challenge. Og hvis I vil have flere videoer med Sara. Og ellers så følg os på Instagram. Jeg hedder Ronja Jørs. Jeg hedder Sara B. Olsen. Og det kommer også lidt. Okay, så jeg håber virkelig, I nåede den her video. Og så ses vi igen næste gang. Hej hej!